Jeg vil karakterisere jordvarme som værende miljøvenligt. Livet med jordvarme, det leves rigtig fint. Det er meget, meget nemt. Vi skal ikke spekulere på det til hverdag. Det kører bare og varmer huset op og sørger for, at vi har varmt vand. Så det er perfekt. Jamen du kan se, vi har jo bygget nyt. Det var en brandtomt, vi købte, og vi rev det helt ned, og så placerede vi lidt om på bygningerne. Men vi fik bygget et stuehus og så en staldbygning, hvor vi regnede med at få et par heste på et tidspunkt. Og vi overvejede jo så jordvarme, besluttede os for det, og det er så installeret i hjørnet over i stuehuset, og så faktisk ført over med slangerne herhen over gårdspladsen. Da vi snakkede om, hvilken opvarmningsform vi skulle have, så lagde jeg i hvert fald vægt på, at vi fik en klimavenlig løsning. Og det synes jeg, at jordvarme det er. Ja, udover det miljøvenlige også, at økonomien er med. At måske er investeringen lidt større, end den vil være til traditionelle opvarmningsmetoder, men de penge er rimelig hurtigt tjent ind. Mit succeskriterie, det er primært, at der er varmt vand, når vi skal i bad, og at vi kan varme rummene op. Ja, vi valgte Danfoss, fordi at, vi undersøgte lidt, hvad der var forskellige mærker på området, og vi ønskede egentlig at have noget, der var god kvalitet, og som vi havde tryghed til, og der havde jeg sådan et godt trygt indtryk af Danfoss, og det var noget, der virkede og som passede sig selv. Jeg fjerner den her. Ja, nu står den her. Så som sagt, der er ikke så meget ballade med den. Den står bare og summer. Der er ikke fodkoldt her, for vi har valgt at få gulvvarme i hele stueetagen, og det er rigtig godt for vores børn. Så slipper vi for træk, og vi tror selv på, at de er mindre syge. Du kan lige sådan øje det der. Jamen her der har vi lagt an til bed, så vi får faktisk leveret noget jord her i morgen, og så skal vi have fyldt de her bed op med gode muljord, og så har lillemor lagt en plan for, hvad for nogle planter der skal i. Så det ligger bare hernede under og passer sig, og så har vi bed ovenpå. Det var bygherren, der klarede det her for os. Han havde jo så en jord- og betonarbejder ude, og det er sådan en særlig maskine, de så kommer med, som så lige kan grave de her slanger ned. Det går faktisk ret stærkt. Jeg tror, det tog et par dage, så var det gravet ned. Processen forløb godt. Vi blev ikke som sådan involveret yderligere, da vi havde valgt, at vi gerne ville have jordvarme. Så ordnede bygherren det. Vi har lavet klar til at kunne lave et værelse op i stallen heroppe, så hvis vi gør det på et tidspunkt, så vil vi sikkert også føre noget varme deroppe. Ja. Jamen, så fint. Jeg tror først, det bliver på et tidspunkt, hvor de teenager, det kan være en teenageafdeling derovre. Jeg tænker på, at vi skal aflevere verden videre til vores børn og børnebørn, og derfor synes jeg, det er vigtigt, at man lægger vægt på det klimamæssige af en fornuftig løsning, man vælger.